fint indspil, men det, hvis det kommer en langsom gengivelse, så er det mærke til, hvor godt det er grebet af Maja Toft Hansen. Den ligger lidt uden for rækkevidde, og alligevel så hopser hun lige frem og griber den. Godt stregarbejde. Maja Toft Hansen igen. Inden for stregen. 4-4. Her hvor vi har rundet det første kvarter i Aarhus. Ny fejl af Ajax. Og udnyttet af Aarhus. Maja Toft Hansen med sin tredje scoring på 4 forsøg. Go-ligaen for kvinder. Vi er altså i 6. spillerunde, og det er godt, det der. Maja Toft Hansen, der griber den ind på stregen. Og scorer for 4. gang i aften. Og vi kan selvfølgelig ikke lave nogle konklusioner 6 spillerunder ind i turneringen. Men vi har været inde på det før. De virker da pænt, hvad?